Rapport over industrivirksomheden Kims, udarbejdet Miriam, Natasha, Sofie og Katrine 3A. Kims er en industrivirksomhed, hvilket betyder, at det er en virksomhed, der fremstiller en form for produkt. I denne forbindelse handler det hovedsageligt om fremstilling af chips, snacks, baconsnacks og peanuts. I dag opdeler man industrien i forskellige brancher. Kim går under branchen nærings- og nydelsesindustrien, som er den næststørste industri i Danmark. Denne industri er tæt knyttet til landbruget, i det der her den får sine råvarer fra. Omkostningsstrukturen er forskellig inden for de forskellige brancher. Som det ses i figur 10.35 bygger nærings- og nydelsesindustrien på en omkostningsstruktur, hvor hovedudgifterne ligger på deres omkostninger til råvarer, hvilket gør dem til råvareintensive. Kim startede på Odense Marcipanfabrik i starten af 1960'erne, hvor man udover marcipan gerne ville sælge andre snackvarer, som på det tidspunkt var ukendte i Danmark. Kims er kendt for sine chips, men de startede med at sælge peanuts under navnet Cognuts. Men navnet viste sig at få ret uheldige associationer, som I nok kan se. Så i 1965 blev navnet ændret lidt til det sikre saltede peanuts og blev solgt under firmanavnet Kims. I 1968 blev Odense Marcipan og dermed Kims solgt til 4 erhvervsvirksomheder. Det var de danske sukkerfabrikker, Incentive, Otto Mønsted og Kryolitselskabet Øresund. I 1971 begyndte man at bygge Kims-fabrikken Søndersø på Nordfyn. I dag foregår Kims produktion og administration i Søndersø. De første chips, der blev produceret og solgt, er Skrue, som kom på markedet i 1977. Og siden er mange andre chipsvarianter kommet til. I slutningen af 80'erne begyndte Kims at eksportere deres produkter til blandt andet England. Den kendte Kims-figur Jørgen kom for første gang i Kims reklamer i 1997, og er i dag kendt af mange i Danmark som Kims frontfigur. Kims har flere forskellige ejere, blandt andet fødevarekoncernen Nora. I 2002 var Kims en del af Chips-koncernen, men koncernen skiftede navn til Chips Group, som er ejet af den norske Orkla. Kims har udviklet sig gennem årene, og det har været konkurrence fra andre chips- og snacksindustrier. Men Kims har hele tiden fastholdt førstepladsen som Danmarks chips- og snacksindustri. Kims har investeret mange penge i at automatisere produktionen, så medarbejdere slipper for tunge løft og ensidigt arbejde. I dag er fabrikken topmoderne. For eksempel er der købt et anlæg til automatisk sortering af skrællede kartofler, så medarbejdere ikke længere skal arbejde i støjende omgivelser. En anden udvikling inden for produktionen er et fokus på at beskytte miljøet og så også genbrug. Lokalisering. Man har altid forsøgt at placere sin virksomhed således, at afkastet af produktionen bliver størst muligt. Den bedst mulige placering afgøres ud fra en række faktorer, såsom råvarernes placering. Kims har sin virksomhed i Søndersø på Nordfyn. De indviede deres fabrik i 1971. På dette tidspunkt var Søndersø ikke særlig tæt beboet, hvilket kan ses som mulig årsag til Kims placering netop her, i det der var rigelige muligheder for plads til udfoldelse. En negativ side ved at være bosat på Nordfyn er dog, at det giver store transportmæssige omkostninger. Kims har leverandører over hele verden, dog får de rigtig mange af deres råvarer fra Danmark, herunder mange af deres kartofler. Schackenborg i Sønderjylland er en af deres største danske kartoffelleverandører. En anden af deres store danske leverandører er Gyldensten Gods ved Bogense. Set ud fra Kims omkostningsstruktur giver det mening, at de har placeret sig på netop Fyn, i det der her deres store leverandør af kartofler befinder sig. Eksport- og afsætningsmarkeder. Kims største afsætningsmarked findes i Danmark, men også Kims over 20 års erfaring med at eksportere til Tyskland, Island, Grønland, Færøerne, Kreta, Rhodos og Gran Canaria. Derudover er Kim blevet valgt som samarbejds- og udviklingspartner af den engelske butikskæde Marks & Spencer, hvor Kims hjælper med at udvikle nye produkter, her chips og snacks, og på den måde er Kims blevet den største leverandør af disse private label produkter. Kims har 3 vigtige fokuspunkter. De vigtigste er sundhed, miljø og lokalområdet. Sundhed er vigtigt for Kim, da de mener, at de som den største producent af chips og snacks i Danmark bør tage forhold for, at flere og flere har svært ved at finde balancen mellem det, de spiser og det, de forbrænder. Derfor har de valgt at stege deres chips i solsikkeolie i stedet for palmeolie, som tidligere blev brugt, men som indeholder mere mættet fedt. Derudover forsøger de hvert år at forbedre sortimentet med tiltag, som fremmer sundheden. Dermed sørger de også altid for, at der på hver enkelt pose udtrykkeligt står, hvad der er i, hermed også om næringen. Det er også vigtigt, at medarbejderne i Kims bibeholder en sund livsstil, og derfor er Kim stor fortaler for sund mad i kantinerne, og et sundhedsudvalg, som sørger for, at der løbende skabes nye initiativer, der fremmer motionsgraden hos den enkelte. Det andet fokuspunkt er miljøet. De forsker til stadighed i at bruge naturens ressourcer,
og de vil i fremtiden gerne ses som en miljøbevidst virksomhed. Derfor er de en del af flere udviklingstiltag, der sigter mod at forbedre miljø og klima. Lige nu er deres største fokus at nedsætte virksomhedens vandforbrug og genbrug i højere grad end tidligere. Derfor udarbejder de hver år en miljøredegørelse, hvor de til stadighed søger at forbedre virksomheden og være mere fleksible i forhold til miljøet. Det er vigtigt for Kims, at der er tæt kontakt med lokalområdet, da der siden 1971 er kommet beboelse helt op til fabrikken. Derfor sponsorerer Kims flere forskellige lokale projekter, som f.eks. Jobcenter Nordfyn, og så forsøger det ligeledes at så vidt som muligt at ikke genere omgivelserne, blandt andet ved at sørge for, at der ikke er miljøbelastelse. Målet er for Kims at være en engageret og ansvarlig virksomhed. Alle disse fokuspunkter er for Kims punkter, de fortsat vil forsøge at undersøge og forbedre, og dermed det vigtigste for deres udvikling som industrivirksomhed.